Kirby. Hi, this is Minel Bakker Jensen from Denmark. I'm doing online qualifier 26.2 for Athens Throwdown, and I'm in Master Division 45 plus. I have a barbell here, 15 kilo. Du skal tættere på, man skal se det. Yes, and 10 kilo plates, and 15 kilo plate inside. And the same here, 15 and 10, 65 in total for the first attempt. And for the rowing and thrusters, I have a 15 kilo barbell with a 5 kilo plates. Same on the other side. 25 kilo in total. Yes. Så film på mig. Ja, jeg må ikke være ude af billedet. Very important. Så sætter vi den, og så kører vi. Og så næste gang du trykker, så det skal vi lige koordinere. Er den her på nu? Ja. Godt. Er du klar til at trykke igen? Yes. Tæller ned. Den siger countdown 10, ikke? Jo. Og så når jeg siger nu, så trykker jeg 3, 2, 1, nu. Ja. Og så skruer du bare op. Ja. Er det nu? Er det nu? Jamen, den stopper på 3 sekunder. Nå, nej, så skal du trykke igen, tror jeg. Prøv at se her, den stopper på 3. Jeg har ikke rørt ved den. Nå, du skal det på... Nå, okay, den har countdown på 3. Nå, vi kører bare derpå. Du trykker, og så ser du, om den tæller ned. 3, 2, 1, Yes. nu. Ja. Yes. 2, 1, og så kører vi. Lidt højere. Musikken. Ja. Ja. 67 kilo. Stærkt. Ja. Jo, det så fint ud, det der. Masser af tid. Kilo on the bar. Ja, stærkt. Stærkt, mand. Jeg tror faktisk, jeg holder bare med det. Ja. Jeg skal også have luft på det andet. Hvad siger tiden? Jamen det står selvfølgelig sådan, at det hvide der lige er oppe i lyset, så jeg kan ikke se det 100%. Nej. Okay.
Men jeg kan dreje den lidt, så kan jeg se det. Jeg skal bare gerne kunne vide, hvornår jeg skal starte. Ja, men jeg drejer den bare lige lidt. Jeg siger 3 minutter og 9. Ja. Og det fik jeg fik 70. 3 minutter og 15. Ja, og så er der et minuts pause. Ja. Hvad hedder det? Kommer du til at stå der, hvor stangen er nu, eller kommer du til at gå længere den vej? Den kommer til at være der. Ja. Jamen, det var bare... alt er godt. Der. Ja. 3 minutter og 40. Målet er, at jeg kører også Broken på første, men nu må jeg se. Det er 4 minutter nu. Ja. 1 minuts pause her. Ja. Du bliver bare derovre. Ja. Jeg vil hellere have, du holder øje. Ja. Jeg tæller bare højt. Ja. Fire 28. Fire 40. 45. 50. 55. 3, 2, 1 og go! Øh, 12, kan det passe? Ja, 13. Yes, 21 thrusters. Tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, stærkt minut, 20 og 21, stærkt mand. Så er det 18 kalorier. Der er gået 27.
Ja. Yes, 18 styk. Tre, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2 mere, 17, 18, stærk, så er det 15. Ja, stærk. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, det er stærkt det der, 12, 13, lige det sidste her, 14, ja, stærkt mand, 15, sådan, så er det 12 kalorier. Det var fordi jeg ikke kunne se kalorierne på grund af den grønne skive. Den siger 11,58. Mega godt. 12 kalorier. Den siger 8,9 herovre nu. Ja. Så er vi der snart, skat. Kom så, lige det sidste her. 12 styk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, en mere, og 12, stærk mand. Lige det sidste her, så er det 9, 13.02 siger tiden. Bare lige igennem det sidste her.
Masser af tid. Den er 13:30. Kom, så er det sidste her. Og det kun 9. De bid det i dig her. Stærkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg skal ikke gøre noget. Det var fandme stærkt kørt, det der. Stærkt, mand. Det er fordi, de har lavet de der hvide tal herinde. Ja. Og så når det er oppe i lys, eller på grønne skive, det gør jeg ikke kunne se kalorien. Fordi den ligesom dækker på den der grønne farve. Så det er derfor, jeg trækker den bare lidt frem, så man kan se, at jeg kun flytter den. Tak.